Velkommen til en ny sæson med Troldspejlet. Den bliver helt fantastisk, det kan jeg godt love. For der er simpelthen så mange spændende nyheder på alle fronter, at man skal have godt tjek på sin kalender, hvis man vil nå det hele. I dag skal vi blandt andet se på en splinter ny tegnefilm i biograferne og på en række meget flotte nye computerspil. Og vi starter med den spændende fortsættelse af Diablo. Og lad det være slået fast med det samme. Diablo 2 har virkelig været værd at vente på. Alene introen kan næsten tage vejret fra jer. Det er ganske enkelt noget af det flotteste computergrafik, der nogensinde er lavet til et spil. Lyden i Diablo 2 er også i særklasse. Den er meget stemningsfuld og sine steder også temmelig uhyggelig. Fra starten skal man vælge sin figur, og der er 5 figurer, man kan være. De har alle vidt forskellige egenskaber og talenter, som man kan bygge videre på med den erfaring, man får, når man kæmper mod de utallige monstre, skeletter, pindsvin og andet kravl, man møder på sin vej. I selve spillet er grafikken knap så prangende, men alligevel rimelig flot, ildevarslende og let genkendelig i forhold til forgængeren. Nogle af monstrene har en endnu mere modbydelig og djævelsk lederfigur, som er i stand til at genopleve sine undersåtter, når man har dræbt dem. Det er temmelig irriterende i starten, indtil man finder ud af at dræbe lederne først, så kan man uden besvær gøre videre kål på de menige soldater. Og her er et egentligt kritikpunkt. Fjendernes kunstige intelligens, eller deres AI, som det hedder, hvis man skal være smart, er nemlig til at overskue. De myldrer hovedløst frem i stedet for at angribe taktisk, og det gør dem noget nemmere at overvinde. Diablo 2 minder meget om sin forgænger, måske lidt for meget, men det er et utroligt omfattende spil. Man bevæger sig rundt i store landskaber, bygninger eller grotter. Og hvis det ikke var for de såkaldte waypoints, som man støder på rundt omkring, kunne man hurtigt blive træt af at løbe rundt. Ved hjælp af et waypoint kan man lynhurtigt komme frem og tilbage mellem de forskellige landskaber. Greetings. Oh, thanks so much for returning the Herodric Malice. I will now imbue one of your items with magical powers. Det kan man også, ligesom i Diablo 1, ved hjælp af en bestemt trylleformular. Med trylleformularen laver man en magisk ring, som man kan gå igennem. Det er en særdeles nyttig funktion, især når man er op mod de virkelig seje monster, som for eksempel Andariel her, som man møder i slutningen af første akt. Hun er, som man kan se, ualmindeligt svær at få gjort kål på. Så meget desto større er tilfredsstillelsen, når det lykkes, og man kommer videre til andet akt. Man har kun plads til en vis mængde gods i sin rygsæk, og derfor er man med jævne mellemrum nødt til at vende tilbage til lejren for at komme af med eventuelt overlæs, få repareret sine våben eller købe nyt udstyr. Det er en fordel at huske at gemme sine sparepenge i skattekisten, for man mister de penge, man har på sig, når man dør. Ydermere er spillets multiplayer-del ganske vel udbygget. Hvis man har nerver til det, kan man spille via en af de mange gameservere på internettet. Men man skal have øvet sig længe, hvis man vil have en chance mod de Diablo-hajer, der opererer på nettet. Eller man kan koble sin computer sammen med andre via et lokalnet, og så kan man i fællesskab forsøge at bekæmpe djævlen selv og hans utallige disciple, og det giver Diablo 2 en hel dimension mere, og det er ikke så dyrt, som hvis man hele tiden skal være tilkoblet nettet. Da europæerne havde opdaget Syd- og Nordamerika, var det snart slut med de civilisationer, der boede der i forvejen. Men der gik nu alligevel et par århundreder, før de 2 kontinenter var helt erobret, og i den periode var det farligt land at bevæge sig ind i. Alligevel var der mange fra Europa, der vågede pelsen, især fordi der gik rygter om store guldskatte. Et af rygterne drejede sig om en hel by af guld, den berømte Eldorado. Anker! Anker dig selv, jeg lover, at du får en hurtig og smertefri død. Men ikke med det. Ha! En duel på mig, you beauty. Aha! Nå, et sidste ord. Jeg skærer dig i strimler. Det er 2 uheldige helte, der er hovedpersonerne i DreamWorks-studiernes anden lange tegnefilm, Vejen til Eldorado. De hedder Miguel og Tullio,
og de er vant til at klare sig med plat og svindel. Din trippende, vitsende! I første omgang flygter de fra Spanien for at undgå hængning. Men flugten bliver til et eventyr, da de lander på en fremmed, eksotisk kyst. Godt tænkes! Og det er det! Det er virkelig kortet, der viser vejen til El Dorado! Du har slugt havvand, har du ikke? Åh, kom nu! Jeg kommer ikke, jeg går! Jeg vil ikke begive mig ind i den jungle for 1 million pesetas! Hvad så med 100 millioner? Hvad? Borger! De finder vitterlig El Dorado, og det er en by fyldt af guld. Men deres ankomst bliver noget anderledes, end de havde ventet. Hej guder, jeg er Tikkelkaren, jeres hengivne ypperste præst og talsmand for guderne. Hej. Jeg er høvding Tannerbok. Hvilke navne må vi tiltale jer med? Jeg er Miguel, og jeg er Tullio. Og man tiltaler os Miguel og Tullio. Jeres ankomst har været imødeset med stor forventning. Høje guder, hvor længe bliver I i El Dorado? Aha! Jeg ser, jeg har fanget denne tempeltyv. Fortæl os, hvordan vi skal straffe hende. Nej! Min herre, jeg er ikke en tyv. Nej, guderne bad mig i en vision om at bringe dem en gave fra templet for at vise dem vej herhen. Mit eneste ønske er at tjene guderne. Slip hende fri, synes du ikke? DreamWorks-folkene gik i gang med El Dorado for 4 år siden, mens Prinsen af Egypten, deres første film, endnu ikke var klar. Teknisk set er den en indviklet blanding af håndtegnet animation og computergrafik. Hovedpersonerne er tegnet på gammeldags manér og så anbragt i 3D-kulisser med rekvisitter og baggrundsfigurer. The 3D character animation in El Dorado, I think is something to really be proud of for the movie because they've created 3D character animation with a lot more facial animation than we're used to seeing. The 3D character animation in the film fits very, very well side by side with the traditional animation. Scenerne i den gyldne stad blev lavet med en helt ny teknik, der gjorde det muligt at gengive ægte guldfarve helt korrekt for første gang i filmhistorien. To make something look like gold because it's metallic, we really couldn't have painted that in conventional animation 10 years ago. What the effects crew has done is to render not only really convincing gold, but really beautiful looking gold, golden gold. Vand er noget af det sværeste at lave på tegnefilm, så det ser ægte ud. Holy shit! Den mest komplekse vandeffektscene i El Dorado krævede, at der blev udviklet helt ny software, så animatorerne blev i stand til at simulere det sprøjtende vand på en realistisk måde. Traditionally to hand draw water, which is one of the harder things to draw, we're looking at drawing every single frame. So we came up with a system that we call Spritical. That allows us to use hand-drawn animations copied onto the location of a particle system. It just really gives us a way of multiplying this hand-drawn animation 1,000-fold. Effektanimatorerne var på mange måder de vigtigste i produktionen, og de brugte en mængde forskellige teknikker for at opnå det ret overvældende resultat. I think that the work on the road to El Dorado is the embodiment of tridigital convergence. It uses the best of the visual qualities of traditional artwork with the next steps in the evolution of digital tools to achieve images we never had before. Miguel og Tullio! I ly af natten napper du og jeg lidt proviant. Kaper en af de der langbåde. Fedt! Jamen, okay! Har du en bedre idé, Karlsmart? Hvad mener du? Det er ikke mit job. Du er ham, der lægger planer. Faktisk, jeg har en idé. Giv mig lige en hånd. Hey, Altivo. Hey, Altivo. Vil du have et dejligt æble? Kom og tag det. Men du skal gøre en ting for mig først. Du skal bare skaffe mig et koben. Et aflangt stykke jern med en grå-agtig ting for enden. Ja? Miguel, du tæller til en hest. Kom så, Altivo. Skaff et koben! Ja, skaff et koben! Den forstår ikke ordet koben! Det er en dum hest, den vil aldrig...
Tja, det er ikke et koben. Eldorado er ikke nær så storladen og alvorlig som den første DreamWorks-tegnefilm, Prinsen af Egypten. Og det er man faktisk ret glad for. For selvom den ikke er særlig charmerende tegnet eller specielt original, så har den alligevel så mange morsomme sekvenser, at den er en biograftur værd. Og så er de danske stemmer ret gode. Det er Tim Vladimir og Christian Boland, der leverer de to kiksede hovedpersoner, og det gør de godt. Er det dig, Altivo? Tak, gamle dreng. Hør her, hvis vi nogensinde kan gøre gengæld, så... Tag dig sammen, Miguel. Det er en garvet stridshest. Ikke en hund. Kom nu ind, du slikker dem til døde. Adios. Vær stille. Hvad er der i vejen med ham? Han vil have sit æble. Men så giv ham det ind, han vækker hele skibet. Øj. Grib! Velkommen til en ny omgang Pixels. Jeg håber, at I har haft en god sommer, og at I forhåbentlig har haft tid til at lave en masse animationer, som vi kan sende herinde i efteråret. Vi har heldigvis fået en del i sommeren, og den første animation, den kommer her. Det var Lars Hestner og Hans Robert Vestborg, der sammen kalder sig Techno Boys, der havde indsendt den her flotte musikvideo. Musikken var selvfølgelig Enigma, men hele animationen varer 4 minutter, og det havde vi selvfølgelig ikke plads til, og det er vi kede af. Men programmets anden animation er fra Morten Elmdam fra Brøndby Strand, og han har lavet endnu en brutal film om den kære Bamse og Kylling. Hej, hej. Vi har fået den næste og utrolig flotte animation fra Martin Thomsen, der bor i Kokkedal. Animationen er lavet i 3D Studio Max og har titlen Grundlovsdag. Måske skulle jeg hellere sige Independence Day. Prøv at se her.
i jeres liv. Bræk. Så har vi endnu en voldelig og brutal animation. Den her er indsendt af Simon Toft Jensen, Lasse Kvorning og Kenneth Jensen. Jeg tror ikke, at man kan påstå, at de her tre er så vilde med dette ellers populære pigeband. Det var alt for i dag. Jeg kommer snart igen, og så får vi at se, om det bliver lige så blodigt. Tak fordi I så med, og på gensyn. Rollespillet Vampire vakte opsigt i starten af 90'erne, og det er stadig et af de mest populære, dels fordi det er godt bygget op, og dels fordi grundideen er så fascinerende. For det drejer sig ikke kun om at jagte vampyrer, man er også selv blodsuger. Nu har Vampire-rollespillene inspireret til et computerspil. Vampire foregår i den tjekkiske hovedstad Prag, en gang tilbage i starten af det 13. århundrede. Som spiller er man det hellige kriger Christoph Robot, der er forelsket i den lige så hellige skøn jomfru Aneska. Kærligheden er gengældt, men da Aneska desværre er nonne, synes den romance at være temmelig umulig. Christoph, my wound. Nay, tis nothing. A scratch. I stedet må den gode Christoph drage ud i verden i jagten på dæmoner og monstre, og selvom der går et godt stykke tid, før han støder på de rigtige vampyrer, så går der ikke længe, før den uhyggelige stemning fra mørkets verden breder sig. Christophs første opgave går ud på at finde en gammel sølvmine uden for byen, som er hjemsøgt af dæmoner. Ved et tryk på en tast kan man komme i rigtig 3D-mode, det vil sige, at man ser omgivelserne med Christophs øjne, så man kan kigge op og ned og i det hele taget gebærde sig, som var man der selv. Noget kunne tyde på, at folkene bag Vampire har kigget på Diablo 2 under programmeringen, for der er mange elementer, der minder om hinanden. For eksempel skal man også i Vampire finde nye våben, rustninger og penge undervejs i spillet, og ligesom i Diablo 2 er det begrænset, hvor meget man kan slæbe med sig. Selvom mange ting i spillet minder om Diablo, så er Vampire dog i langt højere grad et adventure-præget spil, og selvom man kan gennemføre spillet på flere måder, så er historien dog fastlagt på forhånd. Monstrene er rimelig nemme i starten, men vi kan garantere for, at de bliver sværere at slå efterhånden, som man kommer frem gennem spillet. Akkurat som i Diablo 2, så afsluttes hver mission med, at man møder et megamonster, som man skal bruge både kløgt og snille for at gøre det af med. Det kan synes umuligt, men det kan lade sig gå. The sweet redemption of our Lord is forbidden to the likes of thee. Thou hast no home now but the eternal torments of hell. Vampire er et både godt, fængslende og tidskrævende spil, selvom man måske nogle gange kan finde den gode Christoph lidt for kvalmende og sukkersød. Men bare rolig, en vampyr er ikke altid, hvad man tror. Who comes there?
Troldspejlet er tilbage igen i næste uge, samme tid og samme sted. Og der er virkelig noget at glæde sig til, for der ser vi nærmere på den fantastiske nye X-Men-film. Tak for i dag.